Hej, jeg er Henrik fra Kunau, og jeg skal i dag vise jer, hvordan man tager coveret af og på. Først starter jeg med at løsne de to velcro-lukninger, der sidder her nederst. Og så løfter jeg lige så stille og roligt coveret lidt ens i begge sider, så der ikke sker noget med coveret. Så er coveret af. Grunden til at gøre det meget forsigtigt, det er fordi, at der er lidt skarpe hjørner her, og coveret er custom made til grillen, så det sidder meget tæt på. Så for at der ikke sker noget med coveret, så løsner jeg det langsomt i begge sider, så det kommer pænt af. Når vi er færdige med at grille, og grillen er blevet kold, så er vi klar til at lægge coveret på, så den er klar til næste gang. Man kan sagtens gøre det alene. Det er lidt nemmere, når man er to. Så i dag har jeg fået hjælp af Robert, og vi lægger coveret på nu. Det er vigtigt, at man følges ad ud over hjørnerne her, så coveret ikke bliver ødelagt. Coveret er nemlig specielt lavet til grillen, så er meget nøjagtigt på mål. Så det er vigtigt, at man følges ad. Nu ser Robert er lidt hurtigere end mig, men det er okay. Og så helt ned over, og lige en lille detalje her, så er det altså rigtig smart, at hjulene er vendt ind under grillen. Helt ned med den. Og så strammer vi velcro-strapsene her, så det ikke blæser af. Sådan. Hvis du vil flytte grillen med coveret på, så er det en god idé lige at løsne strapsen. Træk coveret op, så det er fri af hjulene, og stramme strapsene igen, så du kan køre med den, uden at coveret går i stykker.